Hej og velkommen til en lille, hvad hedder det, ja, nu skal jeg lige rundt. En lille video her fra Heroes and Generals, det dansk produceret spil, eller i hvert fald dansk, oprindeligt dansk firma. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er lige nu. Dem der også har stået bag Hitman blandt andet. Ja, de har lavet det her spil Heroes and Generals, som jeg mener, hvis de klassificerer det som et MMO, det ved jeg, hvad jeg vil kalde det. De er der en 20-30 spillere på hver hold eller sådan noget cirka, så... jeg føler, jeg er ikke glad for at køre endnu. Jeg ved bare, jeg dør. Af cyklen. De har lavet det spil her, og basically så går det bare ud på, altså i hvert fald game mode so far, jeg har prøvet som soul og ting, bare lige i starten. Det er ren og skær capture the flag, så der er ikke så meget at diskutere her egentlig, kan man sige. Det er ren og skær capture the flag, som sagt. Så ja. Shit, jeg kører køretøj, jeg tror det er min egen. Ja, det er min egen køretøj over til højre for mig. Det er ren og skær capture the flag lige pt, så ja, der er ikke så meget andet at lave lige nu end bare capture flag, men selvfølgelig kan man sige, at man kan også bare stå og skyde og dræbe folk jo, for det giver det også XP, ja, hjælper med at vinde, fordi hvis du holder deres folk væk, så... Jamen, nu kan vi lige basen til, så kan jeg lave op i taktskridet. Der er en masse... Oh shit! Bitch! Ja, så døde jeg så. Jeg fik dræbt et par af dem også. Det jeg vil sige, det var, at ja, der er selvfølgelig meget, der er mange forskellige ting, du går op i, for eksempel nu her, hvor jeg dræbte nogen med min RPG. Den giver mig explosive spin, der jeg kan ikke huske, om den også giver den anden gejl. Udover det, så er der selvfølgelig også, det du går op i din assault rifle. Jeg spiller som amerikaner, du kan spille som amerikaner eller tysker. Jeg er ikke helt sikker på, om du kan skifte over løbende. Jeg ved, du kan have flere soldiers, altså flere forskellige soldater, så du kan måske, fordi du går op i forskellige karrierer, hvis man kalder det. Du kan også lave en, der er, ja, recon eller sniper, nu skal kalde det. Du kan lave en, der er, hvad hedder det, tank commander, eller kampvogns, gorilla ting. Så du kan lave World of Tanks, du kan lave en, der hedder, hvad hedder, du kan være pilot, fighter pilot. Så bliver du kommet rundt og lege som, ja, som pilot, sjovt nok. Så er der en general, jeg kan ikke huske om, jeg mener, der er en enkelt med, jeg lige har mistet. Jeg mener, der, jeg ved det ikke. Der er ikke nogen skib med, så det er ikke derfor. Jeg ved ikke helt, hvordan battlesne eller kampene kommer til at fungere, når det er, at man, hvad hedder det, ja... Når man kommer op i flyene, for den her skyld, eller kampvognene, fordi lige nu er der jo ikke nogen kampvogne med. Der er kun almindelige, ja, kedelige cykler med, og nogle andre små køretøjer med LMG eller TMG på. Så ja, jeg ved ikke lige, hvordan den kommer til at fungere lige pt. Nu skal lige se her... Hold lige stille, hold stille! Hvad der sagt? Hold lige stille. Shit. Sådan lige bag mig. Ja, man kan sige, at det er altid faren ved at prøve at gå, hvad hedder det, den anden vej rundt om, uden omkring. Det er, at, hvad hedder det, ja, de er også sjovt nok også er over på den side, fordi man netop går om til deres side. Men hele pointen i det er jo så, at hvis de ikke får fanget mig, hvad hedder det, ikke opdager mig, for jeg har dræbt nogle af dem. Så, hvad hedder det, ja, det giver mig en kæmpe fordel. Jeg kan ligge derom og dræbe dem, før de overhovedet ved, jeg er der. Fordi de ikke tænker på, at der er nogen i den retning. Det er ikke en logisk retning at stå og dække i, så... Jeg ser lige pt. Det brave, vi kæmper på, så vi har allerede Charlie, eller C. Men vi kan se, at C ligger lige hernede. A, Alpha ligger længere, vi kan lige se kortet, mens jeg cykler lidt. Det kan også lige den fede detalje, når man kigger kortet. Det er ikke en åndssvagt lortemap, der popper op. Man sidder med sådan, ja, et lille mapshort nok i hånden, mens man cykler. Så man kan se her, hvor hen jeg er på kortet på retning. Jeg kigger i for den her skyld også. Nu ser vi i gang med oppe ved Bravo og kæmpe lige nu. Vi har Charlie, der har vi også nogle folk nede. Vi har ikke nogen nede ved Alpha lige pt. Og selvfølgelig så Capture Flag, det handler jo bare om at, ja, have flere spacer, det er sjovt nok. Skal vi se her, lige for langt, alt for højt. Åh, oh, shit. Shots fired. Åh, oh, min ene fod sover. Jeg er ikke frisk nok til det her lige nu. Det er noget pis. Ja, udover det, så er jeg selvfølgelig, man respawner hele tiden. Jeg mener, at kun der er et vist antal respawns per hold, selvfølgelig, så at du ikke bare kan blive med respawn til uendelighed og lege suicide runs, men... Det er jo så også træls, fordi jeg har læst på nogle af dem i hvert fald, jeg ved ikke, om det er stadig sådan, men i hvert fald på flyene, tror jeg det var, der var vist 14 fly med i en kamp eller et eller andet, eller de havde vist 16 fly på deres hold, et eller andet gejl. Og problemet var så, at, ja, at der var de der 16 fly. Ja, ham, der så skrev bitch over det her, det var, at han kun havde fået lov til at bruge to af flyene. Men til alle de største af hans kammerater, de brugte alle de andre 14 fly. Og det er en af de eneste egentlig stort set gjorde, det var egentlig bare at flyve ned i træerne og dø, fordi de ikke kunne finde at flyve.
Og det er jo selvfølgelig træls, sådan at det er også til mange andre spil, når der nu er tickets på, man kalder det. Det kan det også være det samme i Battlefield, der er en idiot, der bliver med bare fjolle over den dø, uden at lave noget som helst fornuftigt. Hvis vi ser her... Hvis jeg så noget derovre. Der er han lige der. Han er der, han løber. Nej, nu for højt. Ej, jeg woundede ham. Døde ham også. Jeg ser, de er i gang med oppe i Bravo lige nu, så jeg tænker, at min mellem kommer herop igen. Lidt bagud, så... Jeg kan også godt lide lydende, når du faktisk sådan, hvad hedder, reloader, netop på den måde, den kaster magasin ud, for det gjorde den nemlig også virkelig, den her M1 Grand ting, hvordan den nu skal udtales. M1 Gorilla. Det kalder vi den på nu af. Åh, shit, der bliver skudt efter os her. Der er i hvert fald en, der har en bazooka ting. Eller en Apple Key. Og jeg er en gorilla til at ramme. Men lige nu sidder jeg også med en smøg i kæften, så han har sagt i hånden, så... Au. Au, hold op med at skyde mig. Det gør ondt. Jeg kan køre tøj. Scheisse, er det vores, at der er så 5 pis? Åh, shit. Au. Det er sådan, man kan heller ikke kravle særlig hurtigt, når man ligger ned, og man kan ikke lige sådan rulle til siden, ligesom man kan i Battlefield eller sådan andre spil, så... Og indtil videre synes jeg, det er rigtig fedt spil, jeg har spillet siden i, ja, går eftermiddags aftes ting. Ikke non-stop selvfølgelig, men... Det er den tid, jeg har prøvet at spille det. Ja, jeg synes, udviklingen går ud okay hurtigt. Altså, det er jo ikke, fordi du lige får dem bare ja, på et sekund deroppe og være general og own det hele. Så også den måde, systemet fungerer. Altså, jeg synes, der er mange, der har nævnt, at det skulle være noget pay to win. Altså, indtil videre har jeg ikke set ting. Altså, selvfølgelig jo, du kan, hvis du gider bruge rigtig penge på det. Det er free to play, altså. Men hvis du gider bruge rigtig penge på det, så kan du sådan set bare ja, køre dig til at fly, kampvogn og alting med det samme, hvis du gider. Hvilket jeg ikke kan se pointen. Åh, der kom en bil. Det kan jeg ikke rigtig se på øjnene, jeg synes det er lidt åndssvagt, det vil jeg i hvert fald ikke selv gide at gøre. Men selvfølgelig kan man også sige, at du, som sagt, du kan unlock det hele, der er ikke sådan en special våben eller noget, som jeg har set det nu i hvert fald, som folk der gider at betale for, at de kan få, som vi andre ikke kan få. Så indtil videre virker det egentlig meget fornuftigt, ja det er noget alle kan få, så her. Ja. Oh shit, her er han død, ikke bare rullet. Op til Bravo. Klart jo Bravo. Skal han fandme op og stå på mod mig. Jeg kan ikke se nogen lige nu. Lad os bare fortsætte. Løb for helvede. Men det er også det, jeg synes, der er fedt, der er stamina på, så ja, at du ikke bare kan evighedsløb. Kom her, håndsvæld lortebil. Åh, shit, jeg vil skulle efter mig. Hjælp, med dig. Au. Se, de er i gang med at decap her, når jeg skal bare lige finde ud af, hvorfor den er. Der er i hvert fald en, der... Åh, hvordan kan det da ikke skade, mand? Så skyder jeg bare i røven i stedet for. Shit. Det var det neutraliserede C, jeg ved ikke. Åh, han er lige siddet lige dernede. Der, et eller andet sted dernede. Nej, han lå lige dernede i hjørnet, en stor bøs. Så ved jeg i hvert fald, hvor han ligger nede. Og bare tage en ny bazooka og løbe op og fyre en bazooka i hovedet på ham. Eller teknisk set ikke en bazooka, så... Det er en eller anden tysk opfindelse. En panserfaust, ja, sikkert. Anden fed feature også, altså ja, udover de her cykler, som egentlig er et meget godt transportmiddel, i stedet for at man absolut skal tage en eller anden lorte jeep. Jeg føler også ikke med klokken, ligesom man kan dytte i bilerne. Det er en meget fed funktion. Der er ikke noget natbane eller noget nu, så man kan ikke tænde lyset sådan på ja, køretøjet eller noget. Inklusive cykel, hvilket kunne være meget fedt. Selv det ville nok også bare være en dynamo, jo, så jeg tænker, det er 60 meter cirka det her. Hvor er de henne? Er der overhovedet nogen dernede?
tænker, jeg holder øje med ham der, ser om han bliver skudt, og hvorfor han bliver skudt i så fald. Jeg rykker lidt tættere på. Det gælder også, der er ikke sådan afstand på sådan hele tiden ud over det hele, hvis man siger sådan, så ja. Det kan godt være lidt svært nogle gange på dem afstanden til bestemte punkter, fordi ja, hvis man ikke lige har brugt lidt tid på det. Jeg har brugt en del tid nu, både med min command og også med den her slamper der, til at rent faktisk prøve at lære, hvor lang afstand der cirka er, ud fra, ja, ud fra hvor store personerne sådan er. Man kan ikke indstille sigtet på Grand, eller Grand, tænker jeg med den. Man kan ikke indstille det i forhold til afstanden, så der skal du bare lære, hvordan kuglen dykker, hvor meget du skal sigte over, under og frem og tilbage osv. Man kan indstille på blandt andet den her, den kan køre 30, 60 eller 90, så ja, når de er i gang med kap B. Bravo, bravo, bravo. Åh, oh, shit. Skudt. No. Shots fire. Som stilling vil sige hele tiden. Jeg synes i hvert fald, det er et rigtig fedt spil så far. Ikke rigtig løbet i nogen boks nu. Det er kun i beta, som ja, ser står op til højre, så... ja, så nu skal vi lige op og se, om vi kan hjælpe lidt heroppe i Bravo, hvor der er lidt tekniske problemer lige med PT. Controllsen virker også sådan meget fornuftig, meget ja, normalt i forhold til skydespil, kan man sige sådan. Jeg ved, de ligger inde i basen et eller andet sted. Der. Jeg synes ikke, der er det. Åh, shit. Så jeg skadede en og dræbte den anden. Skide godt. Og dræbte en af der, bitch. Shit, jeg kan køre over det der vores egen. Hold op med at pågøre mig, fede mongoler. Nå, jeg vil lige løbe før, føler jeg for at løbe ind i basen. Det er igen også altid det, som I så før i starten af videoen, jeg var over i højre side herinde på højre side af basen. Det er jo det, at... Åh, oh, shit, der blev skudt efter os. No, mayday, mayday. Down. Get down. Jamen det var det, ja, der blev skudt efter mig før, eller hvad? Jeg sad over i siden derovre før og hyggede mig. Og det, ja, det havde jeg sådan så meget sjovt med, men det er også det hele af pointen lige nu. I kan se den vej, jeg dækker nu den, mod deres spawn, den mest logiske vej, de kan være fra. Så det er også derfor, ja, det er mest logisk, de kommer fra den retning af, og ikke et eller andet mystisk sted, så ja. Så det er derfor, man tager under dækker den retning, så hvis de lige kører en bil eller en cykel udenom, og så pludselig er herude i skoven med en eller anden, der er røvgod til at ramme, eller bare har tid til det for den sags skyld. Det giver også ham en kæmpe fordel, jo. Charlie, Charlie, Charlie. Skip til Charlie. Because Charlie bit my finger. Åh, oh, shit. Ja, der bliver skudt efter mig. Jamen, så har vi 50% cappen nu. Det er meget godt. Det er altid godt at føre. Ah, vi har styr til. Hvad fanden, Bravo? Hallo? Kan I så få styr på den Bravo igen? Jeg har lige været deroppe en gang. Det headshot på den bøs der. Jeg skal have min bazooka, altså jeg har, hvad hedder det, jeg har in-game credits nok til at købe en bazooka ting. M1A1 eller en mystisk wannabe Abrams kampvogn. Men ja, jeg mangler bare lige at få, hvad hedder det. Jeg mangler at tage mig sammen til at købe den også, fordi jeg er ikke sikker på, at jeg gider at købe den egentlig, fordi jeg tænker, den mængde XP jeg har efterhånden, det passer på, at jeg snart får nok til at kunne komme op og være fighter pilot. Jeg kan allerede komme op i kampvognen, hvis jeg gider. Men jeg kan snart komme op i fighter pilot. Og i og med at snart kan det, så vil det være meget rart at have, hvad hedder det, ja, have nogle penge til, hvis jeg skal købe eller en fly eller en gang, så... Se, nu siger vi 60 lige nu. Der er snart ikke sådan på, hvad jeg skal have nu. Vi har styr på Charlie igen, skal vi godt. Åh, oh, shit. En granat. Bravo har vi styr på. Alfa er i gang med. Er der nogen gang med cap? Nice. Ved du hvad, jeg kan bruge den her bil som cover, hvis de bare flyver frem, hvilket det ligner, de gør. Åh, oh, nice. Det er også igen, der er ikke sådan en tydelig markering hen over alle spillere, hvis folk kigger her. Altså jo, selvfølgelig, når de er sæt på mig, er der, men ellers når de er langt fremme, er det ikke sådan lige til at se, om det er venner eller fjender altid, så... Så det er også meget fed feature, synes jeg. Det er ikke bare lige at like that og se. Det gør det ligesom lidt, hvad hedder det, ja, sværere, man skal sige.
en af deres. Det er altså antaget en af deres. Bitch. Get the fuck out of my base. Shit, get down. Der er et eller andet skylder bagfra mig. Jeg tror bare, det er en af mine egne mongoler, der ikke får noget arme noget som helst. Jeg tænker lige kravle lidt ind i sikkerhed her. Eller sikkerhed, der er jo sådan set ikke noget sikkert i, når det er i kamp, jo. Det er jo et andet verdenskrig spil, så ja. Jeg ved ikke lige præcis, hvad år vi skriver. Så den kan jeg ikke lige hjælpe jer med, men jeg vil skylde på det i umiddelbart starten af krigen, muligvis. Nej, det er selvfølgelig, man siger, det er efter USA er med i krigen, efter vi er med her, jo. Ja, jeg ved det ikke, det er også lige meget. Åh, shit, køretøj. Hvor så? Det er også det, der er ikke noget, man har ikke noget lille minimap, så man kan ikke lige sådan kigge ned for at lige se, hvad der er lige nærheden af, men uden man tager mappet op, og så sidder du sjovt nok ikke at sigte, jo. Charlie, Charlie, Charlie. Shit, der blev skudt efter mig. Hjælp. Wow. Jeg så en herovre lige før. Ja, det var da bare mig, der lige så syner. Min her cap, Charlie. Jeg skal have en cap her. Hvorfor? Hvorfor de kan holde Bravo i bare 2 millisekunder, altså? Jeg løber kraftigt frem. Jeg laver gerne at løbe frem og tilbage her, synes jeg. Og så kan vi løbe op igen. Jeg vil sige, det er ikke den mest effektive måde. Det mest effektive er jo, hvis man kunne kommunikere ordentligt med hele holdet, så man kunne blive enige om, eller se, hvor mange vi er. Vi er 17 spillere lige nu, så hvis vi er, ja, så 5 på hver base, plus 2 i reserve, der hjælper lidt til, hvor der lige bliver presset på. Det vil sådan set være det optimale, kan man sige. For det er, som det er lige nu, så er det jo ikke sådan skidt om optimalt, at hele holdet bare løber fra side til side hele tiden. Og ja, ikke rigtig får fat på en skid. Sådan lige udenbart se nogen heroppe. Men jeg føler ikke for at bare storme ind i basen med en sindssyg psykopat. Det vil jeg godt have de andre til at gøre. Så kommer jeg bagefter i anden række. Der var et eller andet skud om der i hvert fald. Ja, det var den sidste der, der blev døde. Lad os prøve at komme ind og se hvad der sker her. Det er sjovt ting. Han er død. Åh shit. Au. Der ligger en stor en deroppe. Det er også igen, det er svært at se, man kan se camoen nu, som så ser det her, at camoen, det er ikke så nemt at se spotfolk i forhold til nogle andre spil måske. Det er fordi folk sjovt nok er rimelig kamufleret, jo. Sådan bare ja, per natur i spillet, man siger sådan. Det er ikke noget, man køber til, det er man bare fra starten af, så det er ikke sådan, man ja, vælger outfit. Eller noget. Øj, der er en bil. Jeg er lige glad, jeg var bare en cykel. Nu skal lige se. Vi har Charlie lige nu, de er i gang med at tage Bravo. Ah, vi er i gang med at tage Bravo helt op der. Sådan der. Så Alpha vil være låst op angreb lige nu. Jeg tror ham der faktisk ham der, jeg tror ham der er en godt vil med. Skal du med, Marker? Vi skal simpelthen til Alpha, og vi tager en specialvej. I stedet for at køre direkte mod basen, så kører vi udenom hele lortet. Så vi sådan kan angribe lidt nedfra på Alpha. Fordi, altså man kan selvfølgelig sige, high ground er logisk set det smarteste sted at være, men... Åh, oh shit, der er nogen lige til højre for mig, så... Jeg tror, vi skal stå her lige her. Ja, altså logisk set er, kan man sige, high ground er det bedste her, sjovt nok, jo. Men når man tager fordelen, vi kommer ned fra den mørke skov, så de ikke rigtig kan se os. Kan du så spise den og røve igen, din store bøs? Han er død. Jeg har nu lige så småt rykke op mod Alpha heroppe, altså det er ikke, det er selvfølgelig, man, det er deres base, som vi siger sådan, fordi det er sjovt, at den ligger tættest på dem, så ligesom Charlie er vores, som vi siger sådan.
Ja, så det er derfor, det her det er et oplagt sted at ligge og gemme sig. Nu kan man se, man kan også se op i toppen heroppe, op over scorebordet, jeg kan ikke lide. Der er ikke nogen mus herinde. Men man kan se, der står fem til os lige nu, altså der er fem blå, det vil sige, der er fem af vores. Og nu kan jeg simpelthen spille her, men der ud eller noget. Enis. Men man kan se, hvor mange der er i hver base, så hvis du for eksempel, lad os sige, du er i gang med at cap, ja, alfa, som vi var her, så er du samtidig med, hvor mange af dem deres er der deroppe, så du ved, at har vi dræbt dem alle sammen, så vi kan rykke videre, eller hvordan står det til lige nu. Og det synes jeg er en meget fed feature, for det er nogle lidt irriterende i Battlefield, for eksempel, man kan se det. Så, hallo, han tog min. Han må ikke tage min bazooka. Så ved jeg, jeg mener, at det ligger en mere op i huset, så tager bare den. Så det, jamen det jeg sådan siger, det er, i Battlefield, der, hvad hedder det, der kan du ikke sådan se, hvor mange der er i basen, så der kan du godt risikere, at du går hen og kapper en base sammen med dit squad, team, ting, platoon, whatever det nu hedder. Og så derefter, hvad sker der så? Så går der 2 sekunder, og så er kappet af dem igen, fordi de stadig havde nogen, der sidder og gemtaget dem alle steder. Derfor synes jeg, det er meget fedt, selvfølgelig kunne sige, det er mere realistisk i Battlefield, at du ikke ved, hvor mange modstandere lige er inde i basen, men der er du selvfølgelig også clear lidt bedre. Der er ikke så travlt i virkeligheden, som der er i Battlefield, så det er også lidt der, den ligger. Så det er physical training, yay. Men det er også en af de der skills, der er, så faktisk, jeg antager physical training, jeg tror, at den gør, at jeg ja, kan løbe hurtigere, eller ikke nødvendigvis løbe hurtigere, men måske løbe i længere tid, tænker jeg. Ja, mand, vi vandt. Sikker sejr. Og så kan man så raid efter her, hver eneste kamp, der kan man raid, hvor mange stjerner man kan give battlen, så man god, man synes, den var. Og jeg tror måske, det er for, at de kan få lidt fornemmelse af, hvad der skal til. Jeg ved ikke helt præcis, hvordan det fungerer, om det er bare fordi, hvad jeg selv synes, eller hvordan jeg synes om hele gameplayet ting. Men jeg synes, det var en udmærket battle, det her. Så den får 4, så... Jamen, når man selvfølgelig ser, jeg ligger øverst, så ligger der en masse andre tosser. Vi kan se, at vi var 24 på holdet, de var 22 sidst. Folk kommer ind og ud imellem, ind i spillet, så... Se her, bla bla bla, kedeligt. Masse stats, greatest warfront, som nu fik jeg forskellige ting. Wonder skirmish, bla bla bla. 22 minutter, to battlen. Så lidt, der kan man se, hvad jeg har lavet. Battle participation 5, jeg ved ikke lige helt præcis, hvad det er. Ting, jeg kan lige prøve at se scoreboard, give nogen mening. Nej, det er ikke nogen mening i forhold til, hvor mange gange jeg er døde. Så kan man se, hvad man har fået point for af forskellige ting. Og timing combat og victory og alt muligt andet gejl. Så 800 point i alt, og de combat ribbons, jeg har arbejdet på, inden, mens jeg var inde. Defense, recon, combat, alt muligt gejl her. Og så ser jeg rank 3. Nej, hardfighting har sønt jo. Heavy set, nice. Men det er så det her, jeg snakker om. Nå, det er paratroop, man også kan blive, ja. Det er de forskellige karrieremuligheder, man kalder det, man går i. Man kan tank crewman, fighter pilot, paratrooper, recon eller general, når man kommer til sidst. Jeg er ikke sikker på, at man kan skifte frem og tilbage. Jeg tror det egentlig godt. Man kan, sådan som jeg har forstået det. Min plan lige nu er, at jeg skal op som fighter pilot, derfor er jeg ikke gået ned til tank crewman endnu. Så det vil sige, at du har din infantryman, hvor du arbejder dig igennem hele karrierestigen. Hvis du vil det, så du kan unlock alle de andre, og så arbejde på dem senere. Eller også så kan du tage og skifte ned, og så arbejde udenom omkring det hele, og så op til general den vej. Og man kan se, når man går ind under mappet her. Jeg kan lige update den, det er Bornholm. Tror jeg, det ligner Bornholm. Update den bruger info, kom nu. Retrieving battlefield, lalalalala. Der kan man så se mappet. Det er selve det hele det map, der kan kæmpes på. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det her battlefield gejl fungerer. Jeg tror, det er noget, man så kan vælge at sige, eller en bestemt sted, jeg godt vil kæmpe, hvis der er krig mellem USA og Tyskland, eller de allierede Tyskland, kan man sige sådan. Der kan man så se, det er et ret stort map. Jeg mistænker, at det bliver skærpet af, eller lukket af her, siden der ikke er nogen tropper nogen steder her i nærheden, og der ikke er nogen bevægelsesmønstre. Og selvfølgelig, altså ja, så må se. Ja, man kan se, jeg tror heller ikke, der er noget herinde i midten, siden vi er gået udenom omkring og sådan noget. Man kan se, det er tysken, der har Danmark lige nu. De er så blevet afskåret hernede. De har stadig lidt forsyningslinjer op, men ja. Udover det, så våbenmæssigt, hvis vi lige tjekker her. Reparerer lige hurtigt. Tjekker new weapons. Hvis vi ser på almindelige våben, du kan også få en spade, hvis det er det, man vil. Der er nogle forskellige våben her. Der er en entry grease gun. Fedt lille våben, jeg har prøvet at skyde den på gang, når jeg har taget den fra nogen, der er døde. Udmærket i nærkamp, ikke særlig god på lang afstand, medmindre du ja, er god til at bare tabe fra hele tiden. Ja, den skyder helvede så mange skud, så... Så har vi selvfølgelig en 1903 rifle her. Jeg har overvejet at købe den, hvis den koster 67.000, jeg har kun 37 lige nu. Så har vi Grand, det er en startvåben. Ja, problemet med, man kan sige, at problemet med den her, det er en bolt action, det vil sige, at du skal trække den tilbage hver eneste gang, så du har et skud, et kill, man kan sige sådan ting. Og så er der så en masse andre våben, jeg kan unlock den, der er blevet nogle knive og flere spader. Et par pistoler. Det er fedt også, man kan se, hvad man unlocker dem ved. For eksempel den her 1911'eren, klassikeren. Den unlocker man ved Tactical 5th grade. Så hvis jeg går ind og kigger her, kan jeg se, at jeg er 2nd grade lige nu. Så kan man se på de enkelte ribbons, tænk, hvornår man unlocker de forskellige ting. Der er ikke vildt mange våben endnu, men der er stadig et par. For ikke sige, en hel del fede våben. Thompson også. Og under Explosives, der er også en helvedes masse forskellige anti-tank mines og anti-personal mines. Og
alle mulige gejl, og selvfølgelig nogle håndgranater, klassiske håndgranater, og så psychobitsen er. Og så kan man ellers også få en wrench. Jeg har ikke, tror ikke helt, ved ikke lige, hvad den til. Jeg ved ikke, hvad den til, men også, i hvert fald så kan man også få en par, hvad hedder det, en kikkert her. Og ja, den, det er så også det, man kan købe og unlock den tidligere for real money. Ting, dem kan man købe nogle flere, hvis man det er det, man vil, men det har jeg ikke tænkt mig. I hvert fald ikke lige pay til, synes jeg. Noget, jeg gider bruge penge på, fordi man stadig kan komme op. Det virker ikke som pay to win i øjeblikket, så ja, det virker meget fornuftigt. Men det var i hvert fald det her. Nu skal jeg nok love at slutte, så ja, vi ses næste gang.